Leg med alfabetet. Hej med jer. I dag skal vi høre om det sjette bogstav i alfabetet. Og Palle, jeg har taget noget med i dag, som starter med det bogstav. Ja, det ved jeg godt, hvad er. Kan du se, hvad det er? Ja, det kan jeg godt se, hvad. Hvad er det? Det er jo et flag. Det er et flag. Og hvad starter flag med? Flag? Ja. Det må være F. Ja, det er nemlig rigtigt. F som noget, man også bruger flag til, når man har fødselsdag. Når man fejrer fødselsdag, så får man også nogle gange noget på sin kage, som også starter med F. Sådan noget hvidt noget, som hedder flødeskum. Jeg kunne næsten høre, du sagde det derhjemme også. Nå, lad os bladre op i vores store alfabetbog på F. Og så er jeg spændt på, om du kan finde noget på tegningerne, der starter med F. Er du klar? Så bladrer vi. Fabeldyr og fe, de så, og en fjollet fugl, og en drage kunne flambere an, når det var jul. Jeg elsker jul. Ja, også mig. Det var F som i fe og en fjollet fugl. F som flag og fjer og flammeskær. Se om det kan gå. Prøv om du kan nå helt fra A til O. Må ikke du fandt noget på tegningerne, der startede med F? Det tror jeg. Næste gang er det G. Og i mellemtiden kan du se, om du kan synge med på hele alfabetet. Det kommer her.